Michael Laudrup. Så kommer Jes Høgh ud og overlapper Michael. Det er godt set det der, både af Jes Høgh og Michael. Og hvad siger dommerne? Siger straffespark. Det er helt i orden. Det er et godt træk, han tager sig Bosjo. Og danskerne i front. Herlig start. Målscorer Michael Laudrup. Og det giver selvfølgelig muligheder for nu at spille det spil, vi allerbedst kan lide på kontramulighederne med de spillere, vi har der. Fabri. Laudrup. Og det er godt arbejde. Der kommer Peter Rasmussen ind på midten. Han ligger godt derovre for Bosjo. Peter Rasmussen. Nøjsab. Danskerne foran med 2-0. Eminent kontraspil. Efter en ultradefensiv i anden halvleg. Roligt. Der sætter Fabri af på vejen. Selvom han er hårdt presset. Og skal have bolden med. Og Peter Rasmussen rykker væk fra de argentinske markeringer. 2-0 til Danmark. Peter Rasmussens andet mål. Forarbejdet fra Brian Laudrup. Peter Rasmussen, farvel til Bosjo og ind i kassen.